Jeg hedder Jane Olsen og er 30 år og har lige afsluttet en HG-uddannelse og vil gerne have en elevplads inden for kontoradministration. Og jeg har en tidligere uddannelse som delikatesseassistent og vil gerne prøve noget helt nyt. Jeg er som person fleksibel, stabil, udadvendt, pligtopfyldende og hjælpsom og har et godt humør. Jeg håber, det har jeres interesse, og hvis I vil vide mere om mit CV, kan man se det inde på Aarhus Købmandsskoles hjemmeside.